Mit navn er Søren Ekman. Jeg er socialpædagog og arbejder på et bosted for unge og voksne med særlige behov. I øjeblikket er jeg i gang med en Martha Mere-uddannelse, og grunden til, at jeg har valgt at give mig i kast med det, er, at jeg synes, at det er et unikt værktøj til at kunne sætte spot på det initiativ og samspil, der er mellem en pædagog og en beboer. Selve optagelsen, altså nu anvender man jo et videokamera og dermed et medie, som gør, at der bliver sat rigtig meget spot på de meget små facetter, der er i et samspil, som man ikke har i stand til at se ved det almindelige blotte øje. Jeg gør det efterfølgende, at jeg anvender videomateriale til ligesom at gennemgå optagelsen for at se, hvad det er for nogle initiativer, hensigtsmæssige initiativer, beboeren tager, og hvordan bliver beboeren mødt på de her initiativer på en udviklingsstøttende måde. Derudover kan man så også anvise, hvad man yderligere kan gøre for at være udviklingsstøttende over for beboeren. Min erfaring indtil videre med Martha Mere, det er, at jeg har arbejdet med 2 cases, og i begge eksempler, eller i begge cases, vi kommer ud med hvor samspillet i dem iblandt er blevet væsentligt bedre, og beboerens funktionsniveau er også blevet højere, og de er blevet mere selvhjulpende, altså har fået noget af deres livsenergi tilbage, kan man sige, ved at der er blevet sat spot på de initiativer, de har taget i deres liv. Altså her fremadrettet, nu er jeg lige gået i gang med en meget spændende case, som nok er meget karakteristisk for mit område inden for specialområdet, hvor der er problemstillinger voldsproblemstillinger i forbindelse med hygiejneopgaver, hvor min påstand er, at i mange situationer, der bliver beboeren ikke set og mødt på en anerkendende måde, og så dermed på et tidspunkt så reagerer beboeren i frustration over ikke at blive mødt på en ordentlig måde. Og det er vi i fuld gang med, og jeg er sikker på, når vi kommer ud i den anden ende, så er det samspil, de to imellem, blevet højnet væsentligt, og jeg er sikker på, at de problemstillinger omkring vold, at de ikke er eksisterende, når vi engang er færdige med det her. Så det ser jeg meget frem til. Fint.